Let's get a piece. Let's have a close up. Ah, for David. Den kommer heroppe af. Du skal på jagt. Det var lige inde i hovedet. Knæ. Au! Musvåg. Bum. Færdig. Ah, det kan jo ikke stå selv, for eksempel. Ja, men det er ikke bare at samle rød, og det er derfor... Jeg giver mig 100%. 100. Ja, præcis. Jeg synes bare, jeg bliver super. Får så lidt igen. Jeg ved godt, at I tager hensyn til mig, men jeg prøver at tage endnu mere hensyn til jer, end I gør til mig. Jamen, det synes jeg ikke, du skal. Vi er enige om, at det er det sidste gang, at vi har kyllinger inde i huset. Jeg kan ikke love det. Du har jo ikke engang snakket med mig om det, inden du har gjort det her. Du har bare gjort det. Mm. Nogle gange så skal man tilgive, også for at tilgive situationen inde i sig selv. Og så kan man bygge noget nyt op. Jeg kan godt mærke, at... Jeg kan godt mærke, at det tager på dig. Ja. Sød ven.